pineapple, mandariner, selleri, gulerod. Og her prøver vi at se, hvordan vi får hele mulevitten mixet i vores frugtpresser. Her har vi gulerødder. Vi fortsætter med gulerødder. Det giver en fantastisk god saft til at lave detox. Endnu mere gulerod. Og vi fortsætter med selleri. Selleri har en kæmpe høj værdi af væske, og derfor kan du se, som på videoen her, at det giver en fantastisk god mængde. Bare et lille kilo selleri giver jo rent faktisk en hel liter væske. Det er helt fantastisk. Selleri er et rigtig godt produkt til detox. For det første giver det en god væske, og så er det også fantastisk sundt til detox. Her har vi pineapple. Pineapple giver også en fantastisk god C-vitamin og har en rigtig dejlig frisk smag, når man laver sin detox. Et rigtig, rigtig godt produkt også til detox, og det er jo vigtigt, at man får det her hver eneste dag. Jeg selv drikker op til 2 liter detox hver eneste dag. Jeg bruger det som kosttilskud, og det er fantastisk. Jeg synes, man får en energi, der slet ikke kan sammenlignes med nogle af de andre ting, jeg har prøvet at spise her i Thailand. Mandariner, dejlig smag og masser af fugt. Prøv at se alle det væske, der er i de her mandariner. Du kan se det på kanden, den sparker simpelthen væske ud. Det er helt, helt fantastisk, og de smager fantastisk godt. Når du her har hele mulevitten blandet sammen af frugt og grønt, så tager du og blander det i en stor skål. Det er faktisk ikke ret svært. Når det hele er blandet i en stor skål, så skal vi have lavet en lille flaske, som den på videoen her. Du tager og lægger det op i halv liters flasker, og så hver dag tager du en halv liters flaske af det, der lige er blevet mixet sammen. Hver dag tager du en halv liter flaske, og så har du nogle tørrede produkter. Her har du, som sagt, rødbeder, og så har du spinat. Og så har du forskellige produkter over i bag. Det kommer på her, der er ginseng. Der er fiber. Og så er der gachai, altså finger root pulver. Vi tager en liter vand og kommer op oven i den halve liter frisk presset saft, som vi havde fra videoen tidligere her. Og så tager du et brev af det her rødbede. Et brev om dagen. Det hele kan købes her ved Siamholm i Thailand og sendes til hele verden med posten. Ganske almindeligt. Alle sammen, alle produkter er godkendt af Sundhedsstyrelsen i Thailand. Nogle produkter får man i løs vægt, som det ses på videoen her. Så tager man en skefuld for hver 2 liter færdig mix væske, man har i sin detox. Her er ginseng, en teskefuld. Her er gachai eller finger root, også en teskefuld. Når du har blandet din detox, blanding, og du kan faktisk selv bestemme, hvor mange forskellige produkter, du vil have i din detox i dag, og i morgen, og i overmorgen. Det kan være forskellige produkter, der kan være flere, der kan være mindre, færre produkter, det må man selv om.
Det er vigtigt, at man skifter en gang imellem med de tørre produkter. Det vil sige, hvis du køber 20 forskellige slags, så brug for eksempel 5-6 forskellige slags. Den blanding, jeg har her, ser sådan her ud. Her har vi 1,6 liter til i dag. Det er nok til en dag. Rør rundt, hver gang du tager den ud af køleren, stil den på køl, hver gang du tager den ud af køleren, så rører du rundt, så du er sikker på, at alle produkter måske kan bundfælde lidt, jamen de kommer op i selve blandingen, og så tager du bare og drikker et glas ad gangen. Du kan godt drikke to glas på en gang, men et glas ad gangen, f.eks. et glas lige efter hinanden, og så er det tid til at smage på den færdige vare for i dag. Sådan. Dejlig smag. Tak for nu.